Er du færdig? Det er fordi, at... Vil du gerne? Nej, vil du spise det selv, skal. Det var bare for sjovt, jeg sagde til dig. Nej, du kan ikke tage den igen. En anden. Man skal være varsom på appelsinvanden. Har hun lige puttet en tom ind i, eller hvad? Nej, hun gav den ned i. Nå. Kom lige, kom. Man kan godt. Ja, men hvorfor filmer du? Det kan jeg. Fordi Søren er irriterende. Søren. Nå, okay.